Så er det torsdag, og det betyder i natholdet, at vi skal kåre ugens tip. Det er redaktionen, der er samlet til en stor samling, og så siger vi, det bedste klip-tip, vi har fået fra det her, det piker. Det er simpelthen det absolut bedste, vi synes, vi har vist i ugen, der er gået. Ja. Og klippet stammer fra i går, hvor vi havde komiker Ruben Søltoft på besøg. Ja. Der lavede vi den gode gamle natholdslej, der hedder Ananas i egen juice. Og der viste vi en mand, som du også skal med nu. Han er filminstruktør, han hedder Morten Urup. Han er manden bag en ny ungdomsserie, der hedder Hedensted High. Den får snart premiere på streamingtjenesten Dplay. Det er, ja, jeg ved ikke, hvad det er, men eller det er Discovery Channels streamingtjeneste Dplay. Spørgsmålet er, om ham er instruktøren, han er lidt for glad for sig selv, og derfor er, om der er ananas i egen juice. Og instruktøren føler sig sikker på, at den nok skal vække opsigt. Hedensted High, det har de vildeste plots, du nogensinde har set. Der er ingen danske film eller serier, der nogensinde har turet at gøre nogle af de ting, vi gør. Aldrig. Det er blevet sindssygt fedt. Og der er, man sidder bagefter, det er ligesom om han har været i en orkan, at det bare er blevet blæst rundt. Altså, alles reaktioner, det har været sådan, at de kommer ud sådan bagefter og har set de her 6 episoder. Så det var sådan, wow, hvad skete der lige der? Ej, jeg elsker det. Jeg elsker det, og flere af ham, helt sikkert. Jeg kender det godt. Ja. Jeg kan godt være lidt sådan der. Ja. Jeg skal ind på D-Stream, hvad det nu hedder, og se de her 6 episoder. Ja. Det kan jeg lige så godt sige. Det skal jeg simpelthen. Og så skal jeg også sørge for, inden jeg går hjem fra arbejde. Og blive revet rundt i en orkan. Revet rundt i en repræ. Og bare, woo!